Et af de områder, hvor vi skal bruge data i fremtiden, det er ikke kun på at lave sundhedsløsninger, vi skal også bruge det på forebyggelsesområdet. Fordi nogle af de udfordringer, vi får på sigt, kan vi faktisk kun håndtere, hvis vi foregriber tingene ved at lave indsatser, der er allerede på det forebyggende område. Og der kan vi bruge data på en helt ny måde, som vi aktuelt ikke gør.